der er vi et sted på Fyn. Vi er i hvert fald lige kommet til Fyn, tror jeg. Ja. Og vi er på vej til KNP efter 6 dages lagen. Så nu er det lige været lagen i hele påsken. Og vi er rimelig trætte. Sådan er hyre og en sådan jeg ved et eller andet sted, ja. Og bilen er fuldkommen proppet med computer og tasker. Ja. Så dyner. Jeg tog en bil i cheeseburger, så pludselig fik jeg en cheesecake. Hvad fanden er jeg snakket med det der cheesecake? Det er, hvis der ikke er nogen pickle i, no. Så er det jo teknisk set en kage. Så vil alle have en gratis McNugget. Har du en cykelnøgle? Ja. Jeg tænker bare, om der er noget skygge, så man kan faktisk se, hvad man laver. Vi er nu ankommet til Grevehallerne. Ja, en 3 kvarter for tidligt. Og det er herhen et sted, jeg kun p. Og halvsiger. For første gang nogensinde. Og det er pakket rødgrødbil. Ja. Og vi havde også Hero med Hans ting, og de har taget ud. Nå, vi har lige sat Ja, vi har lige sat Hero. Jeg savner allerede, det er knægt. Okay, nu har vi fået sat vores ting op, sådan cirka. Er I klar til endnu en weekend med alt for meget energidrik? Ja. Trænede huller. Og vi er de første til at være her, som I kan se. Ingen andre. I kan være rundt og se, I gør. Ej, det har jeg ikke lyst til alligevel. Nej, er du sikker? Han er på handicap toilet, fordi han er handicappet. Skal vi se. Vi har fundet noget stort kugler. Oh god. Nu skal jeg vise jer, hvordan man går. Man går sådan, du ved, ligesom op. Nej, ikke sådan. Klokken er nu 15:49, og nu har vi været her et par timer. Ja, perfekt. Det går jo godt. Og vi skal til at ud og købe nogle flere drikkevarer og nogle flere ting hos her. Men lige nu der sidder vi bare her. Jeppe og flere folk helt deromme bagved. Men der kommer nok nogle flere senere. Hvad har du at sige til dit forslag? Æb. Bo. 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 Brewmaster Bo. Ja, det er det. Det er mig, der har skrevet det der til dine kommentarer på YouTube. Hvorfor? Den der, hvor det bliver kommenteret at glemme navnet. Jeg tror, hun hedder Line. Nåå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  no! Line, line. Ja, jeg har brugt lang tid på ligesom at få den smadret med postkassen. Sådan er det, ja! Yeah. Væk med sig, væk! Wow! Det er en destruction, lille kan. Oh, ja. Der du går sådan at du går frem til de der, nå, okay. Lige for venstre. Nej, væk! Det er min bold! Liv. Du træner jo ikke! Det er jeg ligeglad med! Du er en syg elefant! Nå, okay, så rammer jeg en gang. Små børn, flygt! Flygt! Så. Hvad har du at sige om KNP indtil videre? Ja, jeg er pisstræt. Ej, det er skide hyggeligt. Fantastisk dejligt mange mennesker, fantastisk dejlige YouTubere, der også er her. Og alle en masse mennesker, der sidder rundt omkring hele vejen. Den vej. Kig, den vej. Dejlige mennesker over det hele. Og så ellers er det faktisk bare rigtig hyggeligt, at vi har fået god lasagne her til aftensmad, så det har været fantastisk. Og ja, så har vi også lige været på McD for at få nogle forfriskninger at drikke, selvom vi ellers har nok, selvom der ligger nogen. Så ja, KMP skide godt indtil videre. Og ja, så nu vil vi bare have en hyggelig aften-nat eller sådan et eller andet, og jeg prøver at holde mig på så meget som muligt. Jeg er virkelig træt. 3 timer søvn har jeg fået. Slik! Jeg får slik af vores dejlige ven her. Jeg står for at give slik, fordi han synes, at vi ser trætte ud, og vi burde bare æde noget, så vi kan være oppe i længere stykke tid. Så det der prøver at blive sagt her, det er, at vi er blevet gamle. Så men mange, mange tak.
Så, men vi takker mange gange for slikket. Get on brofest. Godmorgen alle sammen. First bite. The first of many bites. Wow. Det smager godt. Prøv at bruge servietter. Ja. Er den god? Det smager godt. Det skal du glæde dig til. Nu er der allerede en del af dagen, der er gået. Klokken den er op garden 20:05. Og vi sidder og livestreamer. Ja, kom bare. Så ja, Peter sidder og livestreamer, og jeg sidder og kigger på og spiller, og det tror jeg, Sheppe gør. Eller skal I spille sammen? Nej, ja, vi spiller hver for sig lige nu. Nå, okay. Ja, det var bare en kort lille update om, hvad der er foregået. Nå ja, men overvej lige Peters headset. Matcher mit. Så fancy. Det er jo helt fantastisk, at vi bare har fået en sub. Og så blev en sub, altså over lang stykke tid, det blev til 100 sub, så var vi allerede der. Okay, det er sgu også meget fint. Skal vi blive ved med det? Hvad skal vi lave? Prøv at høre, man kan jo ikke lave uden noget. Man kan ikke lave noget uden net. Det er forfærdeligt. Skal vi spille Ludo? Nej, det kan vi jo ikke engang, fordi vi har ikke noget net til det. Nej, for man er da. Hvem ejer et brætspil i dag? Jo? Tjent, det går stærkt. At KNP er slut. Men det har været en rigtig, rigtig, rigtig god weekend, synes jeg. En hyggelig weekend. Rigtig god weekend og hyggeligt, ja. Og ja. Møde en masse dejlige mennesker og møde nogle af vores fantastiske, dejlige subscribere, som var simpelthen så dejlige at snakke med hele vejen igennem. Så det var fedt. Rigtig fedt. Yeah. Og Peter er træt. Okay. Hej. Jeg håber, I har haft en god påske. Ja. Yeah. Ligesom os. Ja. Yeah.